Hej alle sammen til den her video. I dag spiller vi Welcome 3. Og desværre er Ike her ikke, fordi... Ja, hvorfor er Ike her ikke? Det ved jeg ikke. Han har ikke været på Discord i et halvt år nu, kan jeg næsten sige. Jeg synes, det er gået et halvt år før, siden sidst vi spilte med ham. Yeah. Nå, men vi er taget på velkomstur igen, og jeg tænker lige, at jeg køber en der, som du sagde, jeg skulle... Nej, jeg skal købe Slenderman. Der skulle der alle mulige monstre her. Jeg skal vel have, der er Nej, Demon. Nej, det er Rubix. Nå, det er Rubix. Ja. Yeah. Det er først nu, jeg indser over det. Yeah. Så er der ikke så andet at gøre, end at købe ham her. Ej, han er også for dyr. Hey, du skulle have været en zombie herovre. Hvor fanden er du? Nej, du skulle være goldskåret. Prøv at komme herom. Jeg ved ikke, hvor du er. Herovre. Prøv at komme. Oh, der. Jeg har fundet den perfekte for dig. Den her ghost gold. Den kan jeg faktisk godt købe. Ja. Så, jeg har købt den. Så gå ind på din avatar der, og så køb. Så! Det er godt nok blevet anderledes, siden sidst vi spillede det her. Rigtig meget anderledes. Ja, det er det vel. Det er det vel hvad? Det er det sgu da! 2 hours later. Hvad fuck er det her? Jeg åbner. Hvordan ser jeg ud? Jeg skal lige... Hvad? Hvad er der? Jeg kan ikke engang lige se på dig, du er en dreng. Hun vil bare med sådan nogle dragkrop og alt muligt. Nej, det er der røde mænd, der er rigtig grimme. Hvorfor er der røde mænd ud for? Ja, hvad for? Oh my god, den er lukket. Hvorfor? Ja, så går vi ud. Ja, jeg skulle ud og skide. Ja, fuck. Jeg har slukket lyset. Nej! Nej! Jeg skal se, hvad der er herovre. Jeg har slukket lyset. Fuck. Ja, vi gemmer os lige, Elias. Ja. Det der er godt nok flot toilet, det der. Ja, jeg går også herinde. Kig, prøv at se, hvor pænt det er dernede. Fuck. Åh, nej. Luk døren. Luk døren. Luk døren. Gem dig. Jeg sidder og skider, så kommer det ikke herud. Ja, men vi kan komme ud. Shit, det gav mig chok. Altså, hvor er de her dag? Jeg kommer ud til jer. I har kraftet med bare nok nu. Hvad fuck? I kan sgu ikke bare putte duk på dem der. Duk. Dukke duk duk. Hvad fuck er der her? Nå, der er ikke noget. Nej, de gør det igen. Der er et papir her, vi kan... Uden... Nå. Ja, hvad fuck er der der? Jeg føler det sådan... Du er safe, Maja. Jeg finder... Hold din kæft, det er da ubrugt. Så har jeg nøj. Hvorfor er det fucking lille rød? Det vil jeg altså gerne lige vide. Hvorfor bor vi på et altså, hotel? Altså, hvorfor bor du Jamen, det er fordi Satan er blevet forelsket i en af os, så jeg tror, det er dig. Ja, men jeg står der her. Nå, det er bare brudt. Ja, så... Kom nu. Hvad fuck er det? Gå nu væk med jer, de der dumme statuer i lort. Hvad er det, der sker på gangen? Det ved jeg det ikke. Gang? Den er meget hyggelig. Hvad fuck er du? Hallo, jeg hvem? Jeg skal sgu... Ja, nej, jeg kan ikke komme derover. Jeg skal se, hvad... Hvad fuck er det herinde? Hvor er du henne? Hvad fuck er I? Nej, du er kvindemennesker!
Det er ikke engang uhyggeligt. Det her, der er mere sjovt end uhyggeligt. Kan du huske det der spil, der er de der monstre gav dig en møsser? Gider ikke det her mere, der skal være kvindemennesker over alt? Der er et flyvende lysestag! Whee! Jeg gider ikke på dig ud. De er væk, kvindemennesker, hvor er I henne? Hvis jeg... Hjælp! Nej, Lias! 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 Hjælp! Du? En sort mand? Hvad fuck, der sort mænd er over det hele? Først var det dame, og så... Jeg kom ind igen. Hey, kram den her grimme ting. Eller bare mindst en, der lever, som der kan høre, hvad vi fucking siger. Ja, ja, du levende, din pap-ting. Pap-mand. Yes, ja! Den her dør var jo altid sådan der åben. Hold nu kæft, hvad? Hvor? Vi lukker lige døren. Ja, jeg gør nu igen. Tak. Yes! Ja. Vi kan ikke åbne den der dør. Nå, hvad gør vi så? Jeg tror, de er... Jeg kunne bare have en skade, så vi søs. Nå ja, der står også far, find nøgle eller sådan noget. Ja, så gætter jeg her lige mere. Der var en rød nøgle her om bag ryggen på ham med at lyse rød. Så kan vi endelig komme ud. Det der, det var bare en 12. Åh, en orb! Giv mig den! Tak! Yay! Der er orb. Var de ikke dårlige sidst? Var de ikke dårlige sidst? Nu er den grøn! Så betyder at den er en god kammerat, ikke? Nå. Så måske er den i gang med at smadre hele universet. Ah, så magtfuld tror jeg heller ikke en Duno Nora. Hun her, det var den gode her. Kan du ikke huske det, der redder toren? Ja, som du spurgte lidt af. Ja. Da. Susanne, eller hvidhåret kvindemennesk. Vi er her i dag, fordi I skal blive undervist med at overleve dæmonen! Nej, nej, eller prinsesse. Hvad er det for et mærkeligt ord, du står og siger? Ja, det er det, hun skal hedde. Der må være et eller andet med de her grønne bøger her. Er der de der grimme røde mænd derude? Jeg kan gerne se. Og så slå min hoved. Så hvad fuck er det her? Det ved jeg da ikke. Kong Vildor. Nej, jeg vil ikke ud af den fra det her lort igen. Ja. Nå, nu kommer jeg tilbage igen. Så det var en god, hun fortalte os. No wind, what? Vent. Og en. Hey, der er gratis penge. Vi skal bare tage den her med ud, ikke også? 4, 2, 1, 3. 4, 2, 1, 3. Fuck det. Brut. Ja. Jeg går bare herind. Okay, og det var 4, 2, 1, 3. Var det ikke det? Næ. 3, 1, 2, 4. Lad mig prøve det. 3, 1, 2, 4. Nope, det var det heller ikke. Ja, det er lidt forvirrende, Jonas. Hvad fuck? Hvad laver du? Det er ikke mig, der bruger det. Du kom jo bare til der lort. Åh nej, det er en der brønd. Jeg siger allerede nej, tak. Batterier. Tak. Wow. Ja, vi kan ikke komme derinde endnu, men hvad er derinde? Lad mig se.
Hvorfor? Nu har der været så mange piger, der har været forelsket i dig i Roblox. Så burde der, han skulle ja, også men, være det. Vel. Nå, der har været en i Roblox, der har været forelsket i mig, som der var en pige selv. Det var lidt klamt. Og det værste var, eller det værste var, at jeg fangte det på en video. Åh, oh, fuck! Lias, kig ikke bag ved dig! Ikke kig bag ved dig! Der er løb! Gå nu væk med dig, du! Den er forelsket i dig, Lias! Det ligner en torsk. Hallo, det ligner en torsk. Men det der er en pige med bryster. Hvad fuck? Og nu kæft, Elias! Det var det sgu da. Det var en pige med fucking bryster. Hvad fuck? Nej, det var ej! Jo. Du var en slank det mand. Nej, den er på. Nå, det kigger vi lige på igen, fordi hvis snarere, så skylder du mig en løbesteg. Den arbejder med noget sort på stuen. Nej, ikke dame igen. Jeg gider ikke den dame der. Jeg siger allerede nej tak til dame. Hvor kalder du ham sådan noget mærkeligt noget, den mand? Ja, det er en brystedame. Har du ikke set? Hold nu kæft, Elias! Hvad er det der? Så! Jeg har trækket et håndtag! Nå ja, det har åbnet! Den første kode er 5. Nej, det er den sidste kode på den, det er 5, er han. Vi skal trække alle håndtagene. Ja. Jeg kan se, hvad koden er herovre. Åh oh, nej, hun er efter mig. Eller ham, hun, ham, en eller anden. Gå væk. Det er prostet af du har ret, den fucking pige efter mig! Nej, hvad? Jeg døde sgu da også af det der brystet af der. Du har ret, det er en pige! Ja! Yeah. Hun har det var en prinsesse eller hun havde kjole på, så det... Hvad fuck? Tror seriøst, det var yeah. Manden! Og jeg er altså ret tæt på den anden. Så kan du ikke være sød og aflede hende. Nå, sådan. Den kommer, den kommer! Eller sådan... Tror jeg... den... Du var træerne, der åbnede. Ja, det er mig, der har gjort det. Ja, det var dig, der gjorde det. Nu er det dig, der siger det. Jamen, det er fordi, det er sjovt, den lyd. Ligesom Elisander Husum, kan du har du set hele... Ja, nej, gå væk, prinsessedame! Er det den der pølse, der nu åbner? Hvorfor er der ikke kun for 4'eren, og så 3'eren, og så 2'eren? Kommer den der dame snart hen til dig? Ja, det kunne godt være. Så skulle vi drikke en kop te sammen, mig og hende. Er du sikker på, hun ved det? Hun er en pige, hun skulle da godt lide jordbær-te, tror jeg nok. Hvordan kan hun sidde nede på en stol, tror du? Så henter jeg dig en stor gamerstol, så kan hun sidde på den. Tror du ikke, hun er lidt for stor til det? Nej, det tror jeg ikke på. Eller det tror jeg på, hun godt kunne være plads til. Hvad med bordet? Så køber jeg dig et meget stort højt bord til... Hvordan kan du så nå det? Så sidder jeg oppe på bordet. Jeg tror, hun gerne vil være med til det, fordi hun kommer nu, tror jeg. Lotte, vil du have en kop te, så kom over til mig lige nu. Og jeg tæller ned for 20 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Der var godt nok mange pølser i det, du sagde. Det var dig. Jo, det vil hun gerne! Hun må gerne have en kop te! Kødte hun dig lige, eller hvad? Nej, hun hoppede der på mig og sagde, jeg vil have te! Okay, lige jeg så jeg kan faktisk godt gætte mig til det sidste tal. Ja, men jeg tror, hun synes, du er teen. Ja, du kunne faktisk sagtens være. Nå. 5, 6, 7. Hvorfor løber du? Ja! Yes! Det var hun ikke særlig glad for. Hvor er damen henne? Åh, det var grund, at hun lige skulle lave en ordentlig skidder. Der kom blå luft. Tre. Jeg sagde det, der var tre! What? Hvor er jeg heldig, mand? Fem! Hvad er chancen for at gætte faktisk det, der var tre? Oh, I don't know. Men du kan selv, når du har lagt videoen ud, så sagde jeg, at jeg gætter på etteren, det var tre. Den virker altså stadig ikke. Nå, på den måde. Bum. Lias for helvede. Det var mig, jeg skulle gøre det. Ej, men for helvede, den er jo lang. Jeg gider ikke gå det her for evigt. Det er godt nok en høj bygning, hvis der er sådan en lang trappe ned, mand. Jeg tror, det er nede til en bunker. Jeg tror, det er nede til underverden. Ja, måske helvede. Hvad? Tror du ikke, der kommer en stor ankomst til os, at holde os fest ned i helvede? Det er år senere. 17 år nej, siden. Nej, du kæft med den der jumpscare der. Er det os, der fanger, eller er det monsteret? Jumpscare for helvede. Gå nu væk. Hvad fuck? Jo, det er jumpscare. 100%. Mor? Mor? Hvad siger du mor? Det skulle da din far for helvede. Please help me, mom. Hvorfor ligger du der i sengen? Der kommer en mor. Hey, hey. Nej, for hvad er der med det? Prøv at kigge. Hvad betyder det, når den gør det? Det der skete også i toren. Det kan jeg ikke engang huske. Der ved sengen. Kan du ikke huske det? Der hvor vi skulle samle den der symbol op. Nej. Der. Hvad sker der? Nå, sov vi lige, eller? Jeg tror, det var tilbagefald. Jeg vil gerne lige vide, hvor vi er henne. Åh, er det her toilettet? Så kan jeg endelig komme ud og tisse. Nej, det er en ambulant til. Ej, fuck, for helvede, fuck. Og hvad skal vi så i den her aborrent? Jeg ved kun, vi er blevet meget høje. Jeg synes ikke, vi er blevet talt meget høje. Prøv at se den der dør der. Har du set, hvor høj jeg er i forhold til den? Jeg synes kun, du er blevet mere grim. Okay, styr dig, mand. Det var sgu da ondskabsfulde start, men okay. Eller? Nej, jeg har jo lige set dig selv, hvor grim du er. Det er drageren passer nok ikke godt til et menneske. Yay, yeah, så kan jeg endelig sidde med. For en gang skyld. Du er dårn!
Jeg magter ikke at mere lige ud nu. Når vi går rundt i ring, og så ændrer tingene så. Hvad for? Stop med at lave gas! Oh. Fik du den? Lav gas? Lav grin? Nej! Jeg er ligeglad, monster! Du kan ikke skræmme dragon heart! Du. Satan, du kan ikke... Ej, hvad laver jeg? Hvad? Det er et øje oppe i loftet. Nej. Sådan en blomsterøje-agtig. Der sker jo ikke noget ved den her... Jo, der er en klam mand. Ja, det der... Han kommer og slår dig i hovedet. Men han forsvandt. Pis, nu kan jeg ikke slå ham i hovedet. Jamen, når vi ser ham igen lige, så slår vi ham med lysestagen i hovedet, og så brænder vi ham bagefter. Ja, hvis du kan brænde ham. Fuck. Jeg kan ikke se en skid. Kan døren prøver at åbne. Kan vi snart komme væk herfra? Skal vi tage og åbne, eller skal vi gå? Lad os bare gå. Hvad fuck? Hvad sker der? Jeg kan ikke se en pjæl. Kom, Lias. Jeg kan sgu... Ja, det var bedre. Nå, vi gik rundt i cirkler. Men hvem? Hvorfor vil jeg slå de der så? Hvor er han henne? Jeg er klar til at slå ham i hovedet lige her! Hvad fuck er du? Oh my god, det er damen! Please, don't kill me! Men hvad skriver han? Nå, jeg tror ingen kommer. Algis. Det var det ingen. Algis! Men det var moren til dig. Hun er blevet en engel. What the fuck? Vent, så er det vores mor? Ja, det er på grund af, at hun sagde det samme, som hun gjorde. Jeg vil altid beskytte dig. Hold nu kæft. Åbn nu den lorte dør. Skal jeg nu finde en nøgle? Så. Hey, er der nej, vi kommer snart til at... Der er et hul her. Hey, kan du ikke huske det her symbol? Det var der en... Ja, jeg fandt det! Der var en vej her. Jeg er godt nok god til at bare finde vejen. Hvad fuck? Hvad grimme dame, ikke også? Jeg troede lige, du var monster i 2 sekunder. Ha. Gå efter ham! Slå ham! Dø din papkasse! Ah! For helvede! Men fuck, for helvede, fuck. Vi nåede ikke at fange ham. Det var en dame. Lige, jeg prøver at komme over til døren og lytte. Jeg kan høre knogler, der knækker. Nå. Og Lias, hvis det bliver rigtig slemt, så skal jeg bare stil... Hvorfor regner det med blod nu? Ja, egentlig. Ad. Jeg troede, det var en tiste i start. Det regner med blodet. Jeg skal faktisk også lige bruge en batteri. Tak. Nu er der vist ingen vej. Hvad står der oppe i toppen? Hvad mener du? Derovre, sådan hvad vi skal. Find a way to go into the bathroom, der hvor de var. Nå! Gå væk! Gå nu væk, pige! Hjælp mig!
nu her. Found the key. Kom nu, det her. Vent, er det der en tid? Måske. Det er derinde til. Ind til den der celle der. Hvorfor? Ej, det er rodet jo. Det er stolen, der bevæger sig. Vi skal herind. Hvad fuck er der herind? Nej, jeg kan høre hende gå. Kom, vi skal videre. Nej! Nej, ikke ud af fucking den lorte vindue igen. Hvorfor vi? Åh, oh, nej. Hvorfor lægger vi torturstolen? Nej, men ja. Åh, oh, nej. Vent, hvad? Hvordan hørte du? Nej, det er ikke en torturstol, at. New Anthony. Ja, yes, my am I. You are saved, saved by your own wonderful existence. Do you feel good and age? I am... No, I think so. I guess... Have you seen my mother? Mor, so... Your mother? Mor? She died when... But you were 4 years old. No, I just saw her. What? Patient one needs to boss. Oh nej, der kommer en boss. Så han siger, der kommer en boss nu. Ej. Jeg kan se Satan, han kommer for at slås imod os. Eller noget. Ja. Ja, hvad for en... Jeg tror moren blev besat, måske. Hvad for en synes du, vi skal vælge? Jeg tror, jeg vil vælge den her. Jeg vil også vælge. Eller jo mindre hun er ond. Jeg tror, vores mor er monsteret. Ja. Så jeg tænkte, at vi lige skulle tage Lily. Eller hvad hun hed nu. What? Åh oh, nej. Vent, hvad? Var hun monsteret? Vent, hvad? Ja. Eller hvad? Ja, jeg vil gerne lige vide, hvad der sker. Hvad? Åh oh, nej. Nu kommer hun som en eller anden dæmon-psykopat. Ah! Hvorfor? Hvorfor var hun i monster? Hæ?